denne her kulsorte diamant, det er Sheba. Hun er en dronning, og hun kommer fra Afrika. Det er den afrikanske kongeørn. Ved siden af hende, der ser vi hendes gode træner, hvor de har en fantastisk god kemi sammen, og det er Julie. En afrikansk kongeørn, den er ikke sød. Den er rå. Selvom Sheba ser sød ud, så har hun altså en bagklog på 8 cm lang. Og det er ligesom en jagtdolk. Men Sheba, hun er from som et lam. Men fra bjergsiderne i Afrika, der kan hun tage en bjergged. Og den kan hun faktisk flyve ned af bjerget med og ned i dalen for så at æde den. Sheba, hun elsker at være på ørnereservatet. Så i vinters, efter 10 år, der kvitterede hun sit ophold her på stedet med 3 æg. Så nu skal vi finde en mage til hende, for vi ved, at hun godt kan lide at være her, og det har hun vist os. Sheba og Julie og mange andre gode oplevelser kan du få her i ørnereservatet.